Hej, jeg hedder Morten. Jeg kommer fra Roland Europe Group, og jeg er her på ISE 2024, hvor vi præsenterer nogle store nyheder på vores eksisterende produkter. Nogle firmware-opdateringer, som virkelig adderer som nogle meget, meget fine nye features. En af de hovedfeatures, som jeg gerne vil fremhæve, er på vores V160 HD switcher, som er en 16 input, 6 output video switcher med fantastisk mange features bygget ind. Vores udviklere har været i stand til at udvikle softwaren, sådan at vi har fået flere fysiske assignbare outputs på videosiden. Video AUX er den oprindelige født med en AUX output, som vi kan adressere med forskellige lag og picture-in-picture, downstream keyer. Nu har vi adderet 2 ekstra AUX-busser, og det udvider virkelig de steder, hvor man kan anvende en V160. Man kan sætte flere skærme op, man kan bestemme, om det skal være et clean feed, eller om det skal være med forskellige overlays, picture-in-picture og downstream keyer. Man kan reservere et kompositionslag til de specifikke AUX ekstra busser, som er der. Så 3 AUX-busser er der kommet i V160 HD, som en af de vigtigste nyheder i V160. Her vælger jeg AUX-bus 1, som den har været i den tidligere software. Så holder jeg AUX-knappen nede her, så har jeg adgang til AUX-bus 1, 2 og 3. Og så kan jeg vælge de AUX-bus kilder, som jeg vil sende til de 3 outputs.